Nu må du trække alt, du kan. Jo, godt så, giv gas. Kom så. Jo, det er bare 1, 2, 3, klar. Så hiv herfra. 1, 2, 3, hiv. Så hiv helt ud inden og snoren måske. Det er dig selv, der gerne vil. Den sidder der og piver. Totalt dårligt, så har det bare på filmen. Nej, mor. Hiv så! Det er lige før natter, kan jeg se. Ej, ikke meget galt. Bløder det ikke, må jeg se? Og drej det lidt hurtigt. Den bløder. Det er lige før, Simon. Ja, altså, det kan du se. Skal jeg tælle 3? Jeg kan også lige prøve. Nej, far. Jeg vil så gerne have det på film, kom så. Den er helt vildt løs, Simon. Den bløder. Det er lige før, den er der. En gang. Prøv jo. Nej, Tror jeg ikke. det var gerne. Nej, det gør jeg. Den... Det er lige før. Den er så løs, så det er helt ulækkert. Det er så tæt på, som jeg kan se hele... Jeg kan se, at den bukker ud af. Jeg kan se det der inde under den. Det kan være, den bare skal til den anden side. Ja, den anden side. Prøv at tage den anden. Jeg kan se hele siden på den ene side af. Så bare en hurtig ryg til den side. Ja, kom så. Jeg tror ikke, vi kan snoren af. Ja, hård. Længere op af. Ja. Sådan der. Kom så. En gang, kom så. Ja, kom så. Kom så. Kom så. Du kan godt. Kom så. Hiv. Der var den. Er det rigtigt? Ja. Det er så vildt, det var. Gjorde du det? Næsten. Må jeg se hullet? Ja. Det var Simons anden tær. Du må lige se din formsand. Hvad er det for? Der er der ikke en pløk i munden nu. Så ligner du sådan en tandløs en. Ja. Det er 4 tand. Var det sejt? Det er 4 tand. Ja, men det er nummer 2, der er hævet ud selv, ikke? Nu skal vi lige se tanden igen. Hold den stille. Sådan der, du. Top nice, mand. Jeg kan ikke lide film.